Hej Jonas, jeg vil bare lige spørge ind til, hvorfor du har animeret den her dokumentar, som hedder Flugt. En animeret format giver os frihed til at udforske nogle flere fantasiverdener og skabe karakterer, men også vil give Amin en mulighed for at kunne blive anonym. Men hvorfor tror du, at animation påvirker publikum? Og hvad får det ud af det? Animationen trækker publikum ind i en anden verden, og mere konkret Amins verden, og så kan man lige netop se verden, og så kan man nemlig se verden, som Amin så det, samt skabe nogle følelser og oplevelser. Ja. Jamen, hvad med troværdigheden? Tror du, at seerne vil være troværdige ved at se den her dokumentar? Altså selvom den er animeret, så skaber den stadig ægte følelser, og karaktererne og historien føles stadig autentiske, de er stadig rigtige, og man kan sagtens relatere til Amin og hans oplevelser. Altså, kan man forstærke de her følelser i animationen? Ved at bruge animationen, Animation giver os kontrol over hver lille detalje, og på den måde kan vi forstærke følelser gennem karakterernes udtryk og skabe en intens atmosfære, der får publikum til at føle sig endnu mere forbundet med Amins historie. Jamen tak for det.